Så fik vi jeres far, det SSV Junior, hva? Fik der den første sær, for nu er det jo med et lørdag, og så er det ikke overhovedet, at de første får gang til at sidde noget, som med det hår og Junior. Au! Ja. Det fatter ikke. Jeg kunne gå over på at tage et billede af Jeg skal ikke stå i den.